Jamen, når I kommer tilbage fra jeres arbejdsplads og skal til at arbejde med arbejdsmiljø, så er det simpelthen ufattelig vigtigt det her med, at man er inspireret af arbejdsmiljø og innovation. Det skal simpelthen hænge sammen. Og det skal det, fordi det er det, der udvider perspektiver, det er det, der giver nye løsninger, det er det, der gør, at vi kan tænke nogle anderledes tanker om, hvordan plejer kan forandre sig til noget, der faktisk skaber trivsel. Noget af det, der er super, super vigtigt, det er, at vi er, som vi er. Der skal humor på banen, der skal noget anerkendende tilgang til. Vi skal være ordentlige ved hinanden. Og det her med at kigge i øjnene og være autentiske, det er super, super vigtigt. Gør det, I siger. Sig det, I gør. Det er ikke så svært. Men det skaber lige præcis noget social kapital, når man gør det. Det skaber tillid, det skaber samarbejdsevne. Det er simpelthen noget, der bare gør, at man føler, det her, det er der noget retfærdighed over, fordi jeg ved, hvor jeg har min leder, jeg ved, hvor jeg har mine kolleger. Det bliver man glad i lovet af. Det skaber trivsel.